Og så lige præcis skal jeg gøre. Den backside. Kort. Er du oppe? 2A. En kort. Fik et kort. Det er 2A. Oh, sorry. Skal du lige have landet der? Ja. Skal jeg bait dem her eller noget? Kommer marken. Begge to? En. Apps. Ja. Kort. Det er kort. Sygt. Timing der. Default. Nice. Let's go. Det er vanvittigt, han tog lang tid at komme kort.